Mit navn det er Joel Holmegard, og jeg går på Tove Ditlevsen skole. Jeg er 16 år og går i 9. klasse. Og det, der er mest frustrerende ved lockouten, det er vores de nu kommende eksamener, afgangsprøver, som jeg overhovedet ikke føler mig parat på. Jeg føler ikke, at jeg er klar til at gå op til noget, som jeg ikke har forberedt mig på. Og det at sidde derhjemme og tænke på det, og ikke vide, hvad man skal gøre, og om det overhovedet kommer til at ske, eller hvad de nu finder ud af til sidst, det er meget frustrerende, og det går og fylder meget i hverdagen også. Ja, jeg synes, KL, de taler udenom, og lærerneforeningen, de prøver at få dem til at svare på nogle spørgsmål, som de bare hele tiden hopper forbi. Folkeskolen, som den fungerer i dag, det synes jeg, den fungerer godt. Der er forberedelse før timerne, det vil sige, at vi får en dejlig forberedt time med noget godt indhold, og vi får nogle gode lærere, der kender stof. Og det er så også federe at få en forberedt time, i stedet for at få stukket nogle papiropgaver i hånden. Altså. Det er ikke det fedeste. Men lockouten, altså, den betyder meget for mig. Min følelse der, det er... Altså, jeg har en mor, som er lærer, som er lockoutet, og hun går rundt og er meget frustreret over det, og så har jeg mig og mine 2 mindre brødre, der har ikke noget at lave som sådan. Vi tuller rundt, fordi vi har ikke nogen skole at komme i. Så hænger vi ud med vennerne selvfølgelig, og prøver at få tiden til at gå, men det er en meget sådan underlig følelse, og jeg er rundt et sted mellem, og på en måde er ferie, og så alligevel ikke, fordi det er lockout, og det er alvorligt. Og det er svært for mine brødre at forstå helt. Det værste ved lockouten, det er, at jeg ikke aner, hvad der skal ske. Altså, jeg ved virkelig ikke, hvad der sker, om vi får afgangsprøver, om det her det fortsætter 30 uger, eller om vi skal i skole i morgen. Altså. Hvis jeg skal give en besked til KL og lærerne, så det er, at I skal sætte jer ned, snakke sammen. Og så kan det godt være, at I ikke begge to bliver enige, men for helvede finde ud af et eller andet, fordi det går ikke nu, at der er masser af lærere, der ikke har noget arbejde, eller i hvert fald er lockoutet, og en masse elever, som ikke 9. klasse, som skal tage afgangsprøve snart, måske, det ved vi ikke, altså, vi ved ikke noget.